været et virkelig dejligt år. Jeg vil bare gerne have en god sidste aften. Det her har seriøst været en af de bedste år i hele mit liv. Prøv, jeg gider ikke skændes op til store tudedag. Altså, jeg vil sige, i forhold til, at du ligger øverst på drengens liste, så synes jeg, at du har så meget ret til at tage sådan en kjole på til gælde. Hvad for liste? Hvad tænker du, der skal ske efter i morgen? Med os? Er det så farvel forever?